Hvad er det specifikt, du er træt af? Skal jeg fortælle en ting? Det jeg sagde i morges, jeg blev spurgt måske 1000 gange om, jeg har taget doping eller ej. Naturligvis har jeg ikke taget doping, og jeg tager afstand for alt, hvad det her doping. Det ligger klart og fast. Du har aldrig taget doping i din karriere? Nej. Jeg har taget doping. Jeg har taget EPO. I have never doped. I can say it again. I have never doped. Yes or no? Did you ever take banned substances to enhance your cycling performance? Yes. Har du haft noget med den her centrifuge at gøre? Jamen, du må være tungenem, når jeg siger nej. Og du har heller aldrig dopet dig eller haft hensigt at dope dig? Så er du jo endnu mere tungenem. Så siger jeg nej igen. Jeg har benyttet mig af dopingmidler og af metoder i perioden 1998 til 2010. Vi står her med 18-årige Emil Bækhøj, som starter i seniorrækken for Team Skafkustillaser. Emil, du har været på træningslejr på Lanzarote med dine nye holdkammerater. Hvordan har det været? Det har været fint. Det har været hård træning, og vi har lært hinanden rigtig godt at kende, både sportsligt, professionelt og kammeratligt. Så det har været rigtig godt. Vi har også haft nogle samtaler med sportsdirektør og manager. Det lyder godt. Emil, hvorfor startede du egentlig med at cykle? Jeg startede med at cykle, fordi at jeg altid har set cykelløb i fjernsynet, og jeg har altid været fascineret af den måde, der bliver kørt konkurrence på i cykelløb, og så fordi min far også altid har kørt på cykel og trænet meget. Der er meget fokus på doping i cykelsporten. Hvad er dine tanker omkring det? Jeg synes, at doping fylder meget inden for cykelsporten, og det er selvfølgelig ikke særlig godt for cykelsporten. Og jeg kan godt forstå, hvorfor medierne er så interesserede i at høre om doping i cykelsporten. Det er jo altid spændende at skrive om nogle katastrofehistorier en gang imellem. Men jeg synes også tit, at det bliver hypet for meget, og der er for stor fokus på cykling i forhold til andre sportsgrene, som også benytter sig af doping, som fodbold for eksempel. Hvor jeg synes, at cykling de får hug i cykling, og vi bliver dømt på forhånd, selvom det måske kun er 1%, der benytter sig af doping. Så det synes jeg godt kunne blive bedre. Ja. Hvordan ser du doping i cykelsporten om 10 år? Om 10 år, så håber jeg da på, at det er unge ryttere som mig og som andre unge ryttere i den generation, som jeg er fra, som tror på en ren sport og en ren fremtid for cykelsporten, og ikke har lyst til at nogensinde at benytte sig af doping. Så det tror jeg på, at om 10 år, så er den renere. Den er allerede renere i dag, end den var for 5 år siden. Så jeg tror bestemt på en ren sport om 10 år. Emil, du er vant til at køre i juniorrækken. Hvad er dine tanker omkring det, du skal op til, hvor der rent faktisk kunne være nogen, der benytter sig af dopingmidler? Ja, jeg er selvfølgelig bange for, at der er nogen i både den danske A-række, som nok svarer til Superliga fodbold, at der er nogen, der vil finde på at benytte doping, og ja, det er jo op til dem selv, om de vil det. Jeg håber bare, at de bliver taget for det og ryger ud af sporten. Jeg synes, det er noget svineri, hvis folk de benytter sig af doping i A-rækken og seniorrækken. Hvis du fik en kontrakt på et pro-tour-hold, og du fik at vide, at du skulle benytte dig af dopingmidler for at køre på holdet, hvordan ville du så handle? Så vil jeg sige, at jeg ikke har lyst til at køre for dem alligevel. Det er noget svineri at sige til de områder, at de først bagefter, de har skrevet en kontrakt, de skal benytte sig af doping, og så bliver smidt af. Og så vil jeg hellere køre på et lavere niveau, stadig tjene lidt penge på det, i stedet for at køre på det højeste og skulle snyde for at være med. Jeg synes, det er åndssvagt, den måde, som holdene i gamle dage sagde til rytterne på, at nu skal I til doping, ellers så bliver du smidt af. Og jeg håber ikke, det kommer til at ske i fremtiden. Vi vil ønske dig held og lykke fremover. Tak for interviewet. Selv tak.